Sådan kunne du lade spille den her kamp. Jeg lige blevet til rundt is. Nå, jeg holder op. Okay, jeg rampe. 100% Ja, det de er kommer. pris. 100% de kommer udenfor. Jeg. Hvad er du? Mikkel? Hvad sagde du? Jeg? Altså, stopper du bare. Jeg har A. Har du ikke? Okay. Jeg har en sammen med Mikkel. Ja, Jeg har døren. ja, jeg har låser. Jeg er på en lille. Nu skal det ikke. Is it me you're looking for? Outside. B. Ja. Photo dominate. 2 er krydset, 2. De går B. 3 nede. En på dåse. De er nede på sidet nu. Ikke skyd ham til planter, En venstre, en til venstre. Den skal have 97 venstre. Ja, sikkert på slå. Kom der. Kom der. Push nu. Kom nu, hvorfor står han der blokker? Lad du gå da fuck ned! Nå, det bliver sgu lige nade. Kom med, kom ud. Du kunne bare gå ud og du skulle hjælpe dit team der, i stedet for bare at sidde nate. Han er skadet. Du er for. Tak. Det skal jeg så blokker du ikke. Kom der derude. Ja, lige præcis. Det var Isen, der var ikke fik noget, for jeg kan ikke Vi smide. går ud af. havde den nade i hånden. Havde den godt i hånden. Bare gå ud i hjælp. Du er en blanding mellem jeg gerne vil have kill. Ja, og du blokkede mig. Når man spiller team, så burde man vide, at man ikke skal gå efter kills. Jeg vil have Det er team. den fucking nade. Ja, okay. Jeg kommer til at spille lort, det ikke kan mærke. Jeg holder dør. Nej. Husk noget positivt, Daniel. Den positiv. Sig vi vinder den her kamp. Sig at vi lemmer det hele, altså. Ja, lige præcis sådan der. Positivt. Jeg vil bare gerne hjælpe til. Jamen, det er bare roligt. Det gør du også. Nice, det den der syd. Godt det der, drenge. Skal du med så, Daniel? En gang. Nice. Jeg De kommer aldrig der, hvor jeg er. gå til Mikkel. En af de ikke low. Godt. Jeg tror, han er outside eller sådan noget. Bag outside. Nice, sgu da. Godt spillet. Tag min C-sæt under heavy eller under et eller andet sted. Du dropper mig den der shotgun, Mikkel. Du har sygt mange penge, du får dem alligevel. Ikke køb shotgun. Ikke køb shotgun. Daniel, køb en eller anden. Den shotgun søs, det er for fucking OP. De køber ikke den runde. De har ikke fået plant nogen af runderne, og de har næsten ikke fået nogen ud. Jeg holder døren, så hvis de var ude, så hopper jeg ned i dem og skyder dem. Drenge, jeg tror, de var så af. Det tror jeg også nemlig. Jeg kan se, så det fucking Okay, vi skal klar. Skal mig derinde, eller? Der er ikke nogen. Ja, de tror, de er af. Kom ind her. Jeg går og tager nu. En måske vente, en måske vente. Jeg kommer. Gå bed ind. Ikke lad dem få plantet. Ikke lad dem få plantet. Skynd dig ned. De må ikke få det plant der. Jeg har 17 ben, dreng. Jeg kan ikke ramme noget. Jeg kan ikke ramme noget som helst. Jeg Jeg har også kun et kill, altså. Jeg er 0. Toxic, gutter. Jeg ryster ikke. Han er en toxic. One hand. Nej, han er her. Han er rampe. Han er vamp. Daniel. Han er M4, det er smurf. Nå, wow. Ikke under på det. Bare kæmpe, vi har bum. Ikke wash. Han er nede. Han er ramt. Højre side. Han er hack. Kæmpe. Bare gennem. Jamen, jeg står bare nede. Shh. Jamen, det var også. Nede. Han er højre side. Vinduet i Mikkel. Han er ramt på højre side igen. Nice. 2 sekunder. Jeg er ikke skrevet ikke. Bare det god. Han er bare god, han er smurf, tror jeg. Han er fucking vild, ham der. Bag. Så jeg kan warp. Den der. Jo. Jeg vil gerne prøve, så jeg kan vente. Jeg prøver at komme. Sådan, drenge, hold Ja. jer. Ja, det er godt, det der. Godt spillet. Daniel, kan du holde outside? Ja, tag den her. Jeg ikke droppe ham ind, Daniel. Nå. Okay, too late. Det er fint, det er fint. Okay, de køber nu, hvad De køber nu sådan noget. Ja, det er Ja. dejligt. Kom til vi går igen. Har blå en gun. Hvor skal jeg simmer på, at jeg står bedst for dig? Har okay, blå bare sådan der. Ikke? Jeg holder dør. Bare hold. Nej, men Daniel, du skal ikke... Nå, du er på Orbia, så skal vi bytte dig ind af Suf. Jeg kan ikke holde dig alene. Jeg kan prøve. Jeg nailede døren. Bare gå tag af. De er flashet ram. Nej, det er lige... Jo, der er ikke nogen, jeg skød bare lidt. Bliv på A. De er to bag. Okay, de er allerede 2. Okay, godt nej. En blå og en bagfra. Så. Jeg går ned i... Daniel, hvorfor gik du så tæt på
spørg mit første game. Close her main, close her under heaven. Og så er der nogen, som var main. Ring main. Nogen under heaven. Hallo, hallo. Der er også i en radio stadig. Der er en under, der er en main. Du skal ikke gå B, Oliver, når de er alle sammen af. Jeg har brug for ham, der hjælper mig. Jamen, nej, vi fik at vide, de var under heaven og gik mod main. Daniel, du skal bare blive ved med at være auto. Hvorfor gik du i main? Fordi den gav... Jeg har det dårligt, og jeg tænker virkelig for meget. Jeg har virkelig stress på det. Der er lige FTS, hvis jeg giver dig. En af de svide... Bag dig. Bag dig. Jeg kan ikke høre en skid. Nej, det er fordi, de snakker. Daniel, hvorfor er du svedig? Jeg ryster helt, jeg ved ikke, hvad fuck der sker. Har du drukket et eller andet? Har du drukket cola eller sådan noget? Jeg ved det ikke, jeg Fuck, ryster Jonas. helt vildt. Mit enkel gør sådan her. Det er du dum. Daniel, Jeg så ikke dropper noget. Jeg så ikke dropper noget. Skal jeg det? Daniel, her. Her, Daniel. Jeg har fået en. Jeg tror... Jeg kan droppe i T selv, hvis nogen har brug for den. Jeg tror, at det er Okay. på grund af, at jeg tænker for meget på, at jeg kan alt muligt pisse. Daniel, hold din rampe. Ikke bare uden skulder. Bare hold rampen, okay? Og jeg kan ikke slappe af. Der er mine hænder, de ruster i. Fuck, I ser godt ud, vores drengis. What? Står jeg havde en smoke i hånden. Nogle af dem. Men de kan one-hit, og de kan one-hit, og husk. Husk, de kan one-hit. Godt Mikkel, godt Mikkel, godt. En secret. Drenge, en secret. Nå, godt det der, gutter. En secret, drenge. Ja, det ved jeg godt. En auto, der er en secret. Nej, var det rip. Godt spillet det der, Mikkel. Drenge, en secret. BV nogen. Og der var også en rampe radio før. En outside. Sidste var rampe, sidste var rampe. Godt det der, godt spillet, gutter. Så er der en godt spillet, det der, Mikkel. Jeg tror altså ikke, du skal tilbage af. Daniel, Mikkel, bare stop. Hey, bare stop. Daniel, skal jeg holde afsat med, at holde den Ja, rampe? jamen det... Må jeg spille over? Udenfor, eller hvad? Ja, ja. Okay, Jeg så skal være på- hvor holdt du? Garage. Okay, nej, hvad? Jeg holdt garage. Nå, okay, hvad skal jeg så? Jeg holder bag rød. Nej, han spørger. Okay, Nej, jeg spurgte, heaven, hvor du heaven, holdt. heaven. Nå, han holdt heaven. Pisten failede. Den vi fuck. Jeg kan godt nå spot dem derinde. Inden der outside. Der er nogen der. En outside. Nogen på min. Gå op, ikke mere, Mikkel. Men det kan jeg ikke. En outside. Nej, for det er ikke. Jo. Nede her. Eller prøv at se, om du kan. Jeg roterer for rampen. De er outside. En over på main. Wow! Han hænger om der. En udenfor, en udenfor, stadigvæk en udenfor. Jeg undervurderer ham ikke. Jeg piger ham ikke. Den kan godt komme der. Er der nogen, der kommer der, Daniel? Daniel, gå ned under hold B. Daniel, gå ned. Vi satser. Vi mister. En ramp. Daniel, han er AB. Ikke gør det. Ikke. Daniel, han er AB. Jeg kan lave. Er jeg bag ved ham? Nej, han er ikke over, men stadigvæk. Det er stadigvæk. Daniel, hold rampen igen. Der er en. Nogen pusher rampen. Nogen pusher rampen. Jeg tror, de går ned mod B. Gem dig, Daniel. Gem dig, vent dig. Fuck, nej, Hvor sort kan? men jeg kan da pive armor. Sidste var radio, Daniel. Han Så- er bare der. Ja, han er der. Nice. Godt spillet, gutter. Jeg har helt håb. One HP, the drink. Bamse. Daniel, vil du videre for det der 1 Ja, HP? jeg ved godt, du havde glemt armor. Daniel, vil du videre for det der 1 HP? Ja. Han sad der og crouched rundt døren. Daniel, vil du videre for det der 1 HP? Jeg vil se, hvor det var. Og de gav dem her, tror på dig. Gaben her, trust dig. Endnu har jeg ikke Kan jeg set. få et drop? Forstår Ja, ikke, ja. hvad der sker. Bamse, der skete den der. Han sad der og crouched ved døren. Så kunne jeg lige se, at Hans... Nå, ja. Specielt ja. Bare sige ja. hans knor kunne jeg lige se stikke ud, så begynder jeg bare at spraye. Så nu er jeg bare... Nu er han bare sådan lidt freezy. LOL. Rip. Jeg lige går bag. Ja, bare... Okay, så holder jeg... Jeg holder jer under heaven. Jeg går ned. Ja, jeg holder Jeg ikke. tror, de kan godt komme under heaven. Så går jeg op i heaven. Bare nede i B. De kan ikke komme ned i B uden. Jeg står op i heaven og holder her. Skal jeg... Jeg smukker din minde, jeg skal nok have din heaven. Nu kommer en rampe i hvert fald. Ja, de kommer nogen. Nu rampe. Jeg tror, de kommer heaven. Nej, de kommer. Jeg er der. Der har udenfor. De er B, de er B, ja. De går forbi. Nice. Bare vent. Jeg Og holder de er stadig. stadig en ramp. Der er udenfor. Flere, de kommer over til mig. Nogle af dem kommer over til mig. Nogle pusher B også. Bomb med B, bomb med droppet. Sådan, Oliver. Nice. Hvad er det der? Ned forbi højre side. Outside, tror jeg. Nice. Jeg hørte ham outside. Nice. Sygt.
Jeg skød ham i hovedet. Ja, ja. Det er sygt, det der, dreng. Sygt, helt sygt. Ved du. Eller giv Daniel et drop, eller... Nej, Jeg kan gå op. Er du okay? Nej, det er ikke. Ikke køb over. Daniel, du holder ramt. Du holder ramt. Emil, eller nej, Oliver. Men drenge, jeg føler mig rimelig klar med over, hvis det er. Det er helt ordentligt. Jeg føler mig ikke ligefrem klar med op, så det må jeg godt. Jamen, Daniel han er først over. Daniel, Ja. Ja, det er også i orden. Det var bare... hvem har outside? Det ved jeg ikke, det skal over på normalt, men det, Daniel har jeg smukker ikke den, du har peaked. Skal jeg flashe lige? Ja, Daniel... Nej, se, godt der var Daniel. Nice, Danny. Skal jeg bare blive, eller har du den, Daniel? Jeg tror, jeg har den. Okay. Bare sig til, hvis du hører eller ser noget. Jeg flasher udenfor. Daniel i blå. Okay, godt det der. Ind i A. Jeg kan ikke se noget. Nej. Jeg kan ikke kigge ind i blå. Nå, altså, det var det, jeg Udenfor, brugte. udenfor. Nu udenfor. Jeg skal blive skudt fra blå. Jeg er ikke Nogen. Jeg har lige disconnect. Lige squeak it over. Ham i heaven, han skal komme hurtigere. Jeg har ikke, at de går ned i venstre. Daniel, du skal bare peek en, hvor squeaky. Du holder blåen, Daniel. Oliver, han holder kun hvis de... Ind push ram, ind push ram. Push ram. Tag din gun fra ham. Nu kører du tilbage, nu skal du køre tilbage. Nice, Daniel. Ikke igen. Ikke igen. Seriøst, please. Bær dig. Bum har spottet radio. Men det er fint, så lever du bare væk. Så går ind af B. Flasher. Lobby, den går op i A. Ja, da, jeg ramte den. Ja, det er... De er oppe i A, Nej, de er B, de er nede B. De er ikke oppe i et jump. Ja, de er nede på B. Ram, ja, de er nede B. Men de planter så godt ud. Så er det ikke tiden, når det først Ja, de planter. har ikke tid, Rip. Så godt ud. Sådan, og sætter den, og så har du den. Godt, bare løb væk. Godt, det var godt. Sidst det var radio. Radio. Nej, ramt. Rampe, sorry. Godt, det er den ikke. Jeg har spillet godt op. Jeg køber aldrig. Det første gang, det er det er fordi, det plejer også. Jeg holder outside. Det er sygt. Tager du chok? Ja. Tager du chok, så navn til det? Altså, jeg ved ikke, om det Jeg har når man køber armor, så med de binder rundt. Ja. Så tænker man, Jeg har køber ramt. det bare ikke. Ja. Okay, ja, vi har ramt dem. Daniel, er du udenfor, eller hvad vil du? Jeg bliver ikke helt udenfor. Det gør du ikke. Du har lige fået sådan en fucking syg case på rampen. Og jeg er ikke sådan noget som helst. Er du klar over... Det var jeg faldet ikke. De er nogen rampe nede i rampen. Jeg blev flashet. En roterer. Reloader. Pusher en ramt. Nice, den er så. En er i hvert fald ramt af en M4. Der er en mere, Emil. Jeg ved, der er en mere. Ja. En med orb. En fra main af. Smukker igen. Ned med en. En radio. De er på... Bomben er droppet, jeg kan se bomben. Jeg kan ikke se bomben. Nej, jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den. Den er lige blevet taget, tror jeg. Ikke push. Radioen ser clear ud. Radioen er clear. Radio. Jeg kigger uden for lige nu. En af jer går B, bare for at være sikker. Nu kan jeg gå ned, for jeg er... Nogen der havde A, nej det er I går. Der er spawn, godt. Okay, ham der er vi. Ikke, nej, bare skyd ham. Han skal ikke have nogen gun til det kills. Og han har fået gun. Okay. Kan nogen kan tage en gun? Please tag en gun for en anden. Jeg kan droppe en orb, hvis det er. Okay. Vil jeg gerne være haft AK? Jeg har ikke. Ja, det ved jeg, men jeg vil gerne have haft en anden. Jeg er bedre med AK, kun jeg er med M4. Lol, var det nu han siden, der var i live? Nå, tak. Danke. Var det samme igen, Emil? Vi gør det så. Du smukker først, så smukker jeg. Ja, du flasher, jeg smukker. Ja. Jeg synes, på Nuke, der ved vi allerede, der har vi de samme positioner. Ja, det kører meget godt. Den holder outside, og mig og Flum, holder af. Nogle flash, jeg kan ikke se, jeg er blind. Der er ikke nogen. Nogle flash igen. Der er ikke sket noget. Nogen herovre med M4. Nej, det er Oliver. En outside der. Det er bum. Bomben er droppet. Jamen ikke, det betyder ikke, at vi har bomben. Den er bare droppet, fordi den kan close. Jeg kommer ind der. Emil.
Han er oppe på taget, der er en oppe på taget. Har I flere gange oppe på taget? Nej, ikke op på taget. Han er det. Han er oppe på taget stadig. Nice, jeg spiller gutter. Nu var sådan en lille, han sagde. Der er en AK herude, der er en AK herude. AK herude, hvis der skal bruges. Skal vi have den? Okay. Jeg vil droppe en anden. Jeg kan droppe en M4. Jeg kan droppe dig. Nej, okay, drop. Der er Mikkel, han har flippet. Ja, vi. Nå, fuck. Står jeg... Det er ikke... Hvad det der? Her... No, Det er i dag. Vi fører lige og vi ligger altså ret lige med scoren. Det er kun lige... Altså, det er virkelig... 10 point op til. Der er ikke noget brok over den. Jeg er nødt til lige at se, hvad fanden det er bagefter. Det har noget at gøre med, hvad du er bedst til. Jeg tror, jeg skal Smukker, jeg smukker. Har du gået trænet det? Ja, jeg tror, det er adrenalin. Nu er offside. Hvad er det, du ikke har? Ja, vi går B. Jeg går jeg for B. Jeg tror, det er fordi, at jeg har adrenalin i kroppen. Det jeg gør, jeg kommer helt op og kører. Han er onside om den der på... Nej, Er det, når du træner, at du går op og kører dig? ja, så får jeg sådan noget... Adrenalin boost kalder man det. Der bare får mig til at gå helt amok. Var det derfor, du går ned op i hovedet? Ja, jeg har lige fået pisse meget adrenalin. Jeg kan ikke sidde stille. Det kan jeg sætte. Ja, kick eller boost, det kan det være sammen. Jeg havde ikke hørt noget. Hvad er det der, gutter? Det er det ikke. Fucking ro hænder, de... Ja, jeg tror også... Der er også nogle rampe. Wow. Rampe, han er rampe. Nej, han går under heaven. Under heaven. Der er også nogle main. Ja, det er. Godt, der er nogen heaven. Jeg skynder mig. Op ad venten. Mikkel, spil Jeff, ikke kom. Han er under heaven, han er rim. Flasher. Der er ikke nogen derude. Kan vi spille Inferno bag? En outside, Emil. En outside. Der er noget under heaven. Hvor Mikkel? Jeg skal lige vide, hvor Mikkel er. Jeg så op Han her. er oppe i Åh, du så op i heaven. Ikke pik mit, bare lad på en diff. Skal jeg bare køre? Pik blå. Jeg har blås. Mikkel, du skal måske have sig lige. Godt det der. Nice. Der var noget big, der smadrede vinduerne lige før. Sådan en aftale. Den sidste var blå. Han er ikke outside. Ja, ja. Nice det der, gutter. Godt spillet, Mikkel. Få fat i det engelske, hvis vi kan. Ja, jeg tror ikke, jeg kan nå den. Jeg prøver lige at købe M4. Nej, okay. Oliver, jeg dropper dig. Jeg tror sidste outside. Det er det. Hvor man går op fra det. Du går op. Fuck, jeg synes M4 Jeg holder er rank. det fucking okay. Jeg holder outside. Jeg holder af. Ja, det er også. Fuck det at køre, gutter. Mikkel, spray. Og der er også en god klankamp. Lige når jeg siger, at vi skal optage, så vinder vi bare 10 runder, så det er bare fantastisk. Jeg optager alt. Sådan et game. Det er det der fedeste at se, det når man kommunikerer. Yes, jeg smukker. Outside. Jeg er optaget, jeg. Fuck, jeg er blind. Jeg kan godt holde liv. Nogle af dem går B, en er bag rød, en er bag rød med, og en med orb. Jeg Ret holder sick. af lige. Ja, Der er ikke nogen secret endnu. jeg går lige ind og burner. Nej, de har smukket mig. Der er ikke nogen secret endnu. Okay, kommer vi A igen. Og jeg blev naded, mand. Ikke, Der er nogen. der er nogen hernede. Nogen er måske main, det ved jeg ikke. Enten med. Det holder jeg. Det kan godt være, hvis de står stadig udenfor omkring der. De er stadig oppe. Vi maker noget steps ned i B. Daniel, du siger, hvis de er der, okay, så piker jeg. Har I brug for hjælp blandt andet, gutter? Hold op. Okay. Jeg maler nogle steps, så de tror, vi er mange nede i B. Er det jer, der smadrer vinduet? Nej, men nej, når jeg det også. Der er en vores bror. Jeg tror, de gerne vil køre i. Jeg tror gerne, de vil køre i. Jamen, det tror jeg nemlig også. Nogen heaven. Heaven. En op i heaven med orb. Orb op i heaven, tror jeg. Han er IVP. Nej, Rip, han er ikke god. Nå, men der er en, der er ham der. Han er ikke god. Radio. Kører om rampen i hvert fald. Eller heaven, han var i hvert fald omkring rampen. Jeg får se nu. Nice, drenge, godt spillet. Okay, han går heaven. Der er en heaven. Nej, gør I. Nå, det gør han fandme. Hvorfor har de skadet hinanden? Det er irriterende. Jeg får ikke lov til at hjælpe overhovedet. Ham der har for bias, hvis han er skrevet med Johan. Jeg får bare ikke lov til. Jeg kan ikke hjælpe. Og jeg vil gerne stå et sted, hvor der er lidt mere action. Må jeg det? Jeg står Det er virkelig kedeligt for mig, fordi der sker ikke noget på rampen overhovedet. Emil sover på outside. Hørte I, hvad Daniel sagde? Ja, 50 kroner, det er på mig, bror. Daniel, er det så mange penge, du skylder din mor, eller hvad? Jeg går
En bag kassen. Nope. Jeg tror... Nogle ramp. En til. Oh, what the fuck? Jeg har fået lånt, han dingede. Han var også en Den går på... Ja, jeg har dræbt ham. Jeg burstfirede ham bare. Er det flere udfor, tror jeg? Han skældede mig med at løb. Jeg wouldn't. Det er 30. Der er en ramp på radio, han er stødt. De har rushet mig bag fra mission. Ja, de er rampe nok. Han er radio, der er en radio, der er en radio. Han er skadet syg. Blå, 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 blå. Squeaky, squeaky, squeaky. Sidste squeaky derovre. We push ham blå. Han er død. Nice, sgu da. Tag en AK. Check it, mister. Fuck, jeg lavede nogle syge taps der. Vi spiller op på kælden, nogen godt, vi gør det. Helt her. Giv mig ikke. Skal du have AK'en? Ja. Det er godt. Det køber over, det er Kan jeg bare få ramp? Ja, jeg har... Dagen har ikke smoke rampen, ham der rampe så. Sørg for ikke at smoke rampen. Dagen, du skal så være udenfor, fordi at... Ja. Jeg ved ikke, hvad fuck der sker, men nogle gange så fryser Mhm. det bare. Nå, nice. Jamen, de svømmer DMG. Nice. Nogle outside med scout. Nogle bag rød, nogle bag rød. nej, okay, han vælger at køre outside. Der er en scout outside, så må man køre godt. Scout outside. Det er godt, at han skyder. Han skyder, så kører han ikke. En er gået ned i secret. En er gået ned i secret, gutter. Nå! Secret. En main og bag rød. Nej, så ikke main, så garage. Med råb, garage med råb. Det var en picker. Jamen, jeg ved godt, jeg skal stille mig væk fra det. Jeg har ordnet ramp. I ved, Ja. de var igennem væggen. Han ramte mig ikke, og jeg skal stoppe for ham. Ja. Hvor skal jeg trække mig til? Nej! Nu må de holde ud lidt mere, mand. Der er lige... Bomben er outside. Jeg går ned. En går under her, en går ind under heaven. Er der en gun i min? Der er en oppe. Scout. En til spawn, en til spawn her. Min ligger der en gun heroppe. Fuck, laver CT. En til spawn, en til spawn, CT spawn. Godt det der, Mikkel. Jeg skal nu have en gun, fordi jeg ikke Han har er lige en outside. En outside, ja. Jeg står nede i. Han er der ikke, han er der ikke. Han er der ikke, han gemmer sig. Jeg har lige hørt. What? Under heaven? Under heaven. Det er med. Han er outside, hvordan kan Nej, jeg tog sidste rundt! Det er deroppe. Råbte jeg bare min rundt. Gun. Ved du hvad, der er gratis saving. Der er så der gratis saving. Så er der mig. Og så er Okay. der dig. Ej, jeg gider at droppe noget, for det er dumt at gøre det. Nu skal vi droppe dem der væk. Så er vi done. Fuck det shit der. Hvis de får fat i en orb, så er vi nogen. Siden de kan skyde os fra CT spawnen. Jeg ved ikke. Nej. Det var fordi, at han... Nå. Kom til, jeg har det. Jeg har en. Rampe. Det er rampe, gutter. Det er rampe. Godt. Jamen, det er fordi, det ingen reagerer. Nogen kommer under heaven. Eller de går de bare B alle sammen. Nej. Nice, så stop der. Fedt. Der er en der. Flasher ind. Jeg tror, de er nede bag, jeg ved det ikke. Jamen, det er de også. Nu er nok syg. Det er min kamp, du kan få nogle sneaky kills. What? Så instant headshot var de. Jeg var på Scones right. Nej, okay, what? Tæt på. Kom igen. Hvad så på? Jeg var lige ved at sige det der, en screamer, så det der... Nå, god CT, gutter. Rigtig god CT. Det er fandme en main play. Nå, hvor går vi hen nu? Hey, hvor sagde jeg? Hvor sagde jeg? Jeg Den er kan med ikke på. derinde. Hvad skal jeg købe som ting? Det er flash eller smoke grenade. Jeg så på skammer. Jeg køber flash smoke grenade. Jeg køber smoke, så smoker jeg... Smoke main. Jeg så på skammer. Smoker også main. Den første på main på sig, smoker grenade. Har du skammer? Ja, han har witch. Jeg har bomben. Kør på det. Er nogen af jer, der er egentlig skyder med burstfire? Nogle gange. Hold lidt, drenge.
Go ind for 7. Nice det der, gutter. God start. Rigtig god start. En kommer nok for blå. Blå, han er stadig. Derinde oppe i hemmen, derinde oppe i hemmen, derinde oppe i hemmen, derinde oppe i hemmen. Sidste er heaven. Der er 2 bag. Der sidste er Derinde heaven. heaven, heaven. Han tager lige seriøst. Ikke under på det. Jeg er rigtig helt low. Han skal 41. Nice det der, gutter. Altså, dag. Må jeg få det derude? Må jeg få den derude? Nej, må jeg få den? Ja. Du må godt få min P2000. Daniel, jeg har en til dig. Ja, okay. Nej, ni må, ja. Og vi har Okay. misforstået det. Det var, vi har misforstået det. Jeg troede, det mente. Jamen, det er helt enormt. Ja, så du vidste det. Ja, det er godt. Og vi kører en A igen, gutter. A igen. Back 10. Ja, nu har smoke. Jeg køber en smoke. Jeg har. Frans, Oh, det er yes. Ja. Rush A. Rush A. Hvor sagde? Ja, Rush A er main. Og så Du var sender main. Ja. Ja, det gør jeg også. Jeg har den. Kom så, ud af blå. Ham i gul, han skal komme med. En sky... Døren. Jeg tror, jeg pusher sky. Sådan, godt spillet, gutter. Det var en force, det der. Det var de forcede, gutter. De forcede. Fuck, det er vigtigt, det her, gutter. Drenge på. Rush out. Ja. Lad mig ikke blive. Fuck, det er sygt, det er mand. Nej, jeg har overblik. Mhm. Lad mærke til, at den her klan her, ikke? Og der vinder vi næsten hele tiden. Ja, Lad mig blive afsat. det er det fucking... Drenge, Chris, vi starter. Vi skal ud af det game, og så Ej. kommer vi i gang med et nyt et. Sorry. Vi er afsat. Ja, der er en pik. Nå, Men helt seriøst, så flash jeg bare. Ja. Rip smoke. Nej. Ind i main. Garage, sorry, garage også. Kommer A i B, eller hvad? Vi gider skal ikke have ham. Ja, vi er B. De har nej, skud Hesu! Mit hoved. Beskyld mig rampe. Nej, vents! Han kan da shooter! Sidste vents. Imbus, han er inde i venten. Han pusher igen ud af venten. Han kommer. Højre. Nej, Oliver, dræb ham nu. Dræb ham. Ja. Fuck, det er vigtigt, det her game, gutter. Nej. Hvad? Nå, godt game, guys. Fedt.